Ja, velkommen til Thorkild Christensen-seminaret. Hvis vi skal give en forklaring på, hvad det er, vi skal arbejde med i dag, så kan vi sige, at det er 10. gang, vi holder sådan et seminar. Thorkild Christensen var jo centrets første formand og faktisk aktiv ved dets stiftelse og i høj grad medvirkende til, at det blev som tænkt i Vestjylland. Jeg citerede for lidt siden hans synspunkter på, hvorfor det var vigtigt, at det, netop dette center lå i Vestjylland. Ellers må vi sige, at jeg har skulle introducere, hvad man har kaldt arven efter Thorkild Christensen. Og det er der jo kloge politikere og økonomer, der kan gøre. Men jeg har også en mulighed for at give nogle kommentarer, fordi jeg jo personligt har været med i de overvejelser, Thorkild Christensen gjorde med henblik på, hvilken fremtid vores center kunne have. Og for det første, så kan jeg sige, at når vi kigger på den bogsamling, han har efterladt sig herude, så er det lidt morsomt, at vi både har hans atlas fra Fjerde Mellem, og vi har oversættelserne af hans tanker på spansk, japansk med mere. Hvis man spørger folk, der har kendt Thorkild Christensen, om hvilken betydning han har haft, så får man det indtryk både af en mand og en karakter, som den personlighed, han har været. Men man får også en fornemmelse af, hvad det er for synspunkter, han gerne ville præge eftertiden med. Og som han i høj grad har dedikeret til, hvad vi skulle gøre her på stedet. For det første kan jeg sige, at der bliver klart sagt om ham, at han var en ener. Og det viste sig allerede i hans barndom, fordi en gang blev han spurgt af naboen, hvor han gik på besøg, om han nu også havde fået lov til at komme der, fordi de synes, at han så ikke helt forberedt ud. Og så gav han det berømte svar, og først spurgte jeg min far, han sagde nej. Så spurgte jeg min mor, hun sagde nej. Men så spurgte jeg mig selv, og jeg sagde ja. Og den selvstændighed, der lå der, er jo det, man taler om, når man siger, at Thorkild Christensen var en ener. Men det er også vigtigt at understrege, at for eksempel Preben Wilhjelm har skrevet i en af sine omtaler af Thorkild Christensen, at han var nok enegænger, men enspænder var han ikke, og han var i høj grad interesseret i det, som er blevet hans budskab til eftertiden, nemlig ingen blokpolitik, samtaler hen over midten. Partierne skal være mere optaget af de fælles problemer, end at profilere præcis deres. Og vigtigt er altså at holde samtalen ved lige. Jeg havde en samtale med Asger Baunsbak om de samtalegrupper, som blev ført i Thorkild Christensens dagligstue. Og der var det således, at Thorkild Christensen inviterede bredt en række af mennesker til at tale om alt det, aviserne ikke skrev om. Han havde ingen dagsorden til møderne. Han valgte selv emnet. Der var ingen referat. Der var ingen binding på, hvem der måtte sige noget. Og Asger Baunsbak sagde, hvor da er sådanne dagligstuemøder jo afløst af tænketanke. Og den forskel, der ligger der, er, at menig mand kan komme til at føle sig fremmed over for de politiske problemstillinger. Så på den måde er der jo en lang række af karakteristika, som for Thorkild Christensens vedkommende især er præget af samtalens nødvendighed. Og det vil vi så sige, det grundlag han jo også som et mønster, som vi nu prøver at arbejde videre på Folkeuniversitetscentret. Og i mange, mange henseender er det lykkedes på disse seminarer og andre af lignende art, vi har, at opnå en samtale både regionalt og internationalt. Jeg kan kun sige, at det er en stor glæde, at centret kan være ramme om disse ting, og jeg synes, at
det er dejligt, at vi har så stor en referencegruppe bag os, som giver input til, hvorledes vi skal arbejde med. Men nu må vi hellere gå over til dagens program. I dag er det jo Connie Hedegaard, der er hovedtaler, og det er jo noget, vi glæder os rigtig meget til. Ganske kort så går det jo ud på, at man siger, hvis vi skal have en klimapolitik i Europa, der batter noget, så skal man bruge markedet. Alt andet bliver dyrere. Alt andet bliver også mere upraktisk, fordi som jeg sagde, på fælles plan i Europa har vi ikke fælles skattepolitikker. Og derfor dengang man sagde, så lad os vælge det kvotesystem, så var det fordi man kunne sige, det er teknisk ikke en skat, det er noget andet, så det må EU gerne beskæftige sig med, og det kunne landene så enes om, at det måtte EU gerne. Og ideen er jo at sige, at der er et bestemt antal kvoter, som jo helst skal passe med, hvor meget vi skal have reduceret tingene, og de bliver tildelt de største virksomheder og de store energi, altså energiselskaberne i Europa eller energivirksomhederne i Europa. Og tankegangen bag er, hvis man er meget effektiv og ikke skal bruge alle sine kvoter selv, så kan man sælge dem. Det vil sige, at man får et incitament til at blive mere effektiv, så kan man tjene på det. Hvis man er meget ineffektiv, så skal man ud og købe kvoter, så har man altså en udgift. Så kan det også svare sig at prøve at nedbringe den udgift. Så det var bare det er baggrunden for det. Så er det kvotesystem jo rent ind i problemer, som følger den økonomiske krise. Fordi for at have sådan et kvotesystem, skal nogen jo på et tidspunkt have fundet ud af, hvor mange kvoter skal der være. Hvordan finder man ud af det? Det finder man jo ud af ved at sige, hvad er det, vi tror, der er den økonomiske udvikling. Vi skal vide, ligesom, hvor stramt bliver det her regime. Og så kommer der en historisk krise, og aktiviteten i samfundet falder, produktionen går ned, og lige pludselig var der jo så en ret stor overforsyning af kvoter. Nu har vi fået det igennem, som var den første del af det, backloading, uden at gå i detaljer med det. Når man har for meget af noget allerede ude på markedet, og prisen bliver meget lav, så lav, at der ikke rigtig er et incitament til at investere hverken i vedvarende energi eller energieffektivisering. Hvor klogt er det så at blive ved med at sende mere af det samme ud på markedet? Så det vi foreslog fra kommissionens side var at sige, skal vi nu ikke lige vente med at sende mere ud? Der er rigeligt. Markedet er overforsynet. Vi vil kun gøre prisen endnu lavere, hvis vi bliver ved med de planer, vi ellers havde. Det skulle man tro ikke var noget, der kunne hisse sindene helt vildt op, men det kunne det altså. Så det tog vel et års tid, men det er på plads nu, og det er gået igennem både med parlament og ministerråd, landenes regering. Og nu er vi så i gang med at reformere systemet. Nu nævnte du den usynlige hånd. Vi vil jo gerne have et system, hvor vi ikke skal ind politisk, hver gang der er et eller andet udsving i økonomien, op eller ned, at vi skal ind og regulere det. Det er ikke meningen med det marked. Så vi har foreslået, efter meget tæt dialog også med sektoren og de forskellige sektorer, at vi kan have sådan et system, hvor man automatisk, hvis den økonomiske udvikling i samfundet går meget anderledes, end man har forudsat, når man bestemmer, hvor mange kvoter der skal være, så kan systemet automatisk tilpasse, om der skal tages kvoter ud af systemet, eller om der skal puttes flere kvoter ind i systemet. Og det kommer også op til diskussion blandt stats- og regeringschefer og miljøministerne, forud for, at man skal blive enige om hele de fremtidige mål for 2030. Der er det her en del af den diskussion. Meningen med det hele er altså at sørge for, der skal være en tilskyndelse til at investere mere grønt, i stedet for bare at fortsætte business as usual. Og der har vi brug for et markedsbaseret system. Og det interessante er, at kineserne, vi arbejder i kommissionen sammen med kineserne om, hvordan de skal bygge deres landsdækkende system op. Som den kinesiske miljøminister of all people siger, jamen vi er jo nødt til, hvis vi skal lave klimapolitik, så er vi nødt til at gøre det ved hjælp af markedet. Ja, kommunisme er ikke, hvad det har været, men det siger de altså. Først det omkring Putin. Jeg er ikke enig i, at det bare er en detalje, fordi jeg mener, vi ser det for eksempel nu med Ukraine. Vi har set det i 2006 med Bulgarien og andre lande. Det er ikke kun et spørgsmål om økonomi.
Vi betaler ikke kun en økonomisk pris, vi betaler også en politisk pris. Og jeg tror bare, vi er nødt til at erkende, at modsat hvad blandt andet også Danmark og skiftende danske regeringer troede for 5 år siden, for 10 år siden om udviklingen i Rusland, så er der altså nogle meget problematiske udviklinger i Rusland under Putin, og der er ikke noget, der tyder på, at det holder op sådan lige med det samme. Og der tror jeg, det er ret vigtigt, at hvis man er Bulgarien, eller for den sags skyld Moldova, eller Georgien, sådan, eller Baltikum, jeg tror, det er rigtig vigtigt, at vi for at EU kan have en, hvad skal jeg sige, tilstrækkelig selvstændig udenrigspolitik, hvor vi faktisk siger og gør, hvad vi har lyst til at sige og gør, at vi mindsker vores politiske afhængighed af energiforsyning fra Rusland. Det med, at man skal putte en CO2-skat, en CO2-told på internationale produkter, der har vi jo sagt fra EU's side, og også meget klart sagt til kineserne, hvis I ikke kommer op med selv at gøre noget, selv at sætte en pris på CO2, så har vi det her våben, border tax adjustment, eller hvad man vil kalde det, og det vil så blive triggeret på et eller andet tidspunkt i en ikke alt for fjern fremtid, efter at en konference i Paris om klima 2015. Hvis man når til en fornuftig aftale der, og Kina lover forskellige ting og sager, og i øvrigt selv begynder at putte en pris på CO2, sådan som de siger, de vil, og muligvis vil det allerede figurere i næste 5-årsplan, så er det godt, vi bare har sagt, at vi har det her værktøj klart. Hvis de ikke gør det, hvis der sker et eller andet i Kina, så de aflyser alle de der ting, som vi har grund til at tro, de er i gang med, så er det et værktøj, der er i værktøjskassen, og så tror jeg, det vil blive udløst. Jeg skal dog lige sige, at de der sektorer, vi har i Europa, som er særligt konkurrenceudsat, på grund af, hvis de har højere priser på energi, stål, cement, hvad det nu kan være, energiintensive virksomheder, de får jo altså enten alle eller så godt som alle deres kvoter gratis. Og det er vigtigt at huske. Det er ikke sådan, at de glemmer som til selv at fortælle det. De har altså fået deres kvoter gratis. Stålsektoren i Europa har indtil nu tjent penge på det her system. De har ikke tabt penge, og dermed heller ikke konkurrencekraft på grund af det her. De har nogle andre problemer, det er overkapacitet. Nu er der så ved at komme gang i stålproduktion igen. Men det er bare for at sige, at samtidig er der også en tendens til, at man ligesom giver klimapolitikken skylden for ting, som det faktisk ikke har noget med at gøre. Det er et faktum, at op til i dag, der har stålsektoren i Europa tjent milliarder på det her system. Det var ikke meningen med det. Jeg siger, at jeg ikke er særlig stolt over det, men det har de altid gjort indtil nu. Det helt korte svar er, jeg tror, det er både og jeg tror ikke, det skal ikke kun være pisk. Der skal også være nogle incitamenter. Det er blandt andet derfor, når jeg nævnte EU-støtteprogrammer for eksempel. Altså for de virksomheder, der virkelig vil lave udvikling af nye teknologier, der ligger der nu en pulje penge på over 500 milliarder danske kroner fra i år og 7 år frem. Altså der er muligheder. I strukturfondene, som for eksempel tager Region Midtjylland, får faktisk pæne beløb derfra. Der har man sagt til de meget velstående dele af Europa, der kan man sådan set næsten kun få penge, hvis man laver noget energirettet eller støtter nye teknologier. Så der er sådan nogle incitamenter i systemet. Men selvfølgelig, det væsentligste der, det er det nationale forskningsbudget. Men jeg tror altså, det er en blanding. Det er at opstille standarderne, sige hvor man skal hen, presse innovationen lidt mere, end virksomheden selv måske lige ville synes, men stadigvæk inden for, hvad der er rimeligt, og det kræver en dialog med de forskellige sektorer. Og så altså også give nogle gulerødder i form af, at hvis man udvikler det hurtigere, så kan det støtte sådan og sådan. Altså vi har forskellige støtteprogrammer på EU-plan, men det meste af det er nødt til at være nationalt. Vi skal ikke glemme, at EU's budget er altså nu under 1% af det samlede BNP i Europa. Samtidig lyder det på debatten, som om at alle problemer kan løses via EU's kasser. Det kan de ikke. Jeg tror, vi skal have både pisk og gulerød. Hvad er det, der gør, at selvom vi med vores fornuft ligesom har viden nok, så på en eller anden måde omsætter det sig ikke til handling? Og det er igen et af de områder, hvor jeg tror, at det er vigtigt. Nu nævnte jeg det med, at man også tænker i siloer i forskningen. Man kan sige,
naturvidenskabsfolkene har lavet casen. De har givet os den viden, vi har brug for. Økonomerne kan sådan fortælle om nogle af de økonomiske mekanismer, der er nødt til at være på plads og incitament og sådan noget. Jeg tror, vi meget mangler den del, der også hedder social sciences behavioral, altså adfærd. Fordi jeg tror, mennesket er jo ikke kun en rationel størrelse. Det er ikke nok at bare gøre et eller andet lidt billigere, så gør vi alle sammen. Altså sådan, så opfører vi os logisk. Det er meget mere komplekst. Og der prøver jeg at inddrage blandt andet nogle forskere, der ved noget om det her med adfærd. Altså, det er nogle andre, det tror jeg er noget, som det også ville være nyttigt, at økonomer var mere optaget af, at der skal andet end økonomiske incitamenter til. Folk skal for eksempel også kunne se, altså for det første skal det være enkelt. For det første hjælper det også, hvis man ikke føler, at man er den eneste i verden, der gør det. At de andre også gør det. For ellers får man selvfølgelig, at det her kæmpe problemer, og her er lille jeg, og hvad hjælper det? Altså, det tror jeg, sådan nogle ting betyder også noget. Så tror jeg, det er meget, meget vigtigt, at det gøres konkret. Jeg tror, rigtig mange mennesker vil sådan set gerne gøre noget. Men hvor starter man, når det handler om smeltende gletsjer? Hvad kan jeg gøre ved det? Altså gøre det konkret, bryde det ned til nogle størrelser, mennesker kan forholde sig til. Det tror jeg er rigtig vigtigt. Og vi kunne tale meget, meget langt omkring det her. Jeg vil bare sige to andre ting også. Jeg tror, noget af det, der er gået tabt, du var inde på det med, at vi har ikke længere en fuldstændig naturlig forbundethed med natur og sådan noget. Jeg tror også, at det med, sådan, nu kommer jeg jo ligesom fra et holdningsmæssigt, ideologisk, eller i hvert fald sådan en ideologisk forstand, konservatismen, hvor man har generationsforpligtelsen. Altså, vi kan ikke bare komme her og tage for os, og så udpiner vi det hele, og så er der ikke noget tilbage til dem, der kommer bagefter. Altså, at få det der genskabt, at vi er forpligtet på andet end os selv og vores eget forbrug her og nu, det tror jeg er vigtigt, og det handler så også, og det var min sidste pointe så, det handler jo om, ja, det er vigtigt, at borgerne, de skal ville med. Det hjælper jo også, hvis der er nogle politiske ledere, der rent faktisk også appellerer til lidt større tænkning, lidt mindre appel til den sådan helt kortsigtede her- og nu-interesse, og jo efterhånden en total frygt for, det kan jeg også godt klippe ud af fjernsynet, en total frygt for at ture ansvar for at være præcis politisk leder. Altså hver gang kommer en eller anden upopulært op, så må man skynde sig og sige, det vil jo også gøre noget ved, og det var også nej, og det skal ikke koste noget, og det, altså, det dur jo ikke. Politikers opgave, det er jo sådan set, deres job er at bruge det meste af deres vågen tid på at suge information og viden til sig, og med nogle grundholdninger, være i stand til at prioritere nogle helheder. Og det kunne jo eventuelt være det, man brugte tiden på i forhold til vælgerne, samtidig også at ture være politisk leder, og ikke bare sige, hvad man tror, vælgerne gerne vil høre. Som så, paradokset er jo så, nu er vælgere ikke altid helt så dumme, så i virkeligheden kommer man måske samtidig til at tale fællesnævneren længere ned, end den egentlig er, hvis der var nogle politikere, der talte det lidt op en gang imellem. Vi lavede sidste år i kommissionen. Det er ikke så nemt at lave en kampagne, der når ud sådan i Europa. Og der er ikke penge til sådan bare at lave det i alle lande. Men vi satte fokus på 8 forskellige lande, vi synes trængte til det. Polen for eksempel, og nogle andre steder. Italien. Og der lavede vi faktisk en kampagne, der hed A World You Like with a Climate You Like. Altså prøvede at skabe en positiv vision, og sådan, hvad kan du gøre ved det? Og grund til, at jeg nævner det, det er sådan et eksempel. Det viste sig på de sociale medier. Der var over 3 millioner mennesker, der havde været inde og forholdt sig til det der. Det fik så også en pris for at være en af de bedste offentlige kampagner i Europa sidste år. Så man kan godt nå ud med budskabet, men det bliver aldrig ligesom fra Bruxelles eller kommissionen. Det kan ikke til Nordfinland og Sydspanien. Og det er meget nationalt. England for eksempel har lavet meget, meget stærkt undervisningsmateriale på klima, og det er kommet ind i deres undervisningsplaner, og der ligger materiale osv. Så nogle af vores lande i Europa, altså medlemsstaterne, nogen gør det. Og så det, du var inde på, som jo jeg siger med lidt andre ord med generationskontrakten. Altså jeg tror, der har været en tendens, også i de gode tider, at man i den grad fokuserede på forbrug og mig. Og politikerne begyndte at tale til folk også på den måde. Efter min mening, det dur ikke, hvis man vil bygge samfund. Altså i et demokratisk samfund, der er man nødt til også at turde tale om, dem der kan har et ansvar, og der er et ansvar, der rækker ud over dig selv, osv. Ellers så er vi en mængde løsrevne
individer, og så er der et marked, der kører derudad, og så får vi det alle sammen godt, eller også får vi det mindre godt, men det må vi så finde ud af. Det tror jeg ikke på. Og jeg troede sådan set, at da det eskalerede med krisen i første omgang som bankkrise og finansiel krise, der troede jeg egentlig, at vi ville se, hvad skal jeg sige, et politisk paradigmeskifte, hvor nogle flere ville få øjnene op for, ja, vi har brug for markedet, og vi har brug for markedskræfterne, men det kan ligesom ikke stå helt alene. Så der er brug for regulering, og nogle af de ting, jeg taler om her, det er jo at finde ud af, hvordan kan vi både lave regulering, også internationalt, og samtidig bevare det, at folk også har deres frie valg og har noget ansvarlighed selv. At det ikke er pålæg fra en eller anden global magt eller en EU-magt eller hvad det nu kan være. Altså, vi er nødt til at have det der samspil, for ellers så får vi jo et samfund, ingen af os kunne tænke sig at leve i. Og derfor er jeg ligesom meget for, at man har de overordnede rammer, hvordan de skal udfyldes. Det kan man kun få gjort, hvis der er nogle engagerede borgere og nogle engagerede virksomheder, som vi har talt om, der faktisk går ind og tager et dagligt medansvar. Det kan aldrig løses, i hvert fald ikke i den samfundsmodel, jeg går ind for. Det kan aldrig løses qua politik kun. Der er altså bare en tendens, nu har jeg efterhånden arbejdet med det her i mange år. Altså før klimakonferencen i København, der var jo ikke en dansker, der ikke var mentalt klar over, hvad handler det her om. Men der sker bare det, så lige pludselig, så er det noget andet. Og så er det nogle andre ting, der fylder, og så glemmer man det. Altså, det er den der klassiske med, at vi rigtig mange af os siger, at vi køber økologisk, når vi går ind i supermarkedet. Men mærkeligt nok, når vi kommer ud af supermarkedet, så kunne vi ikke lige finde det. Det var i hvert fald ikke i indkøbsposen. Altså, der er nogle gode intentioner, men hvordan bliver det omsat? Det er mange, mange forskellige faktorer. Men der er et godt eksempel lige nu. Madspild. For et år eller halvandet år siden blev der sat fokus på madspild. Selina Juhl, en ildsjæl, hun begyndte, og hun var i aftenshowet og alle mulige steder. Jeg så lige de seneste tal for madspild i Danmark. Det er simpelthen gået sådan her i løbet af det sidste år. Så det er bare et eksempel på, hvis man gør det meget konkret og når bredt ud med det, får medierne til også at interessere sig for det. Medierne her, nu kan vi ikke have en hel mediedebat nu her, men medierne spiller en enorm rolle i det her. Så kan man altså rent faktisk få noget konkret adfærd til at ændre sig. Men medierne har jo det her nyhedskriterium, så ligesom om, når det der med klimaet, det har vi haft, nu er vi videre til noget andet. Og det er et problem, og der er et andet problem. De skal altid have, når de har nogen i studiet, en, der mener A, og så helst en, der mener det modsatte. Det definerer man som en god debat. Og det gør jo, at på trods af, hvad Ole sagde, nu er den videnskabelige case er der, men man skal altid lige finde en af de der virkelig få, man efterhånden kan finde, der siger, at det hele det er i øvrigt noget pjatter, I kan tage det helt roligt, og det hjælper ikke noget alligevel. De skal altid ligesom også have den der taletid. Så medierne har altså en meget, meget stor rolle for, om vi lykkes med de her ting. Omkring lobbyismen, Marianne Bensens spørgsmål der, jamen den, altså som jeg har prøvet, altså, okay, jeg kunne underholde jer hele eftermiddagen med, hvad man oplever der. Og det er rigtigt nok, jeg har oplevet, at der er kommet lobbyister til os, der ville bede os om at gå imod et eller andet på embedsmandsniveau, der skulle diskuteres mellem alle kabinetterne. Og vi sagde så, nej, men de nåede at give os det der materiale, de godt kunne tænke sig, at vi skulle læse op i det der møde. Og derfor så vidste min medarbejder jo også, da han så kom til det møde, og der var en anden, der pludselig sad og læste noget op, så vidste han jo ret præcist, når de altså har bedre held over ved det andet kabinet der. Altså, de arbejder selvfølgelig topprofessionelt. Det, man kan gøre, det er at sørge for, at det er transparent. Man kan sørge for, at man ikke bare, altså, vil sige, kommission, der vil sige, der er meget, meget, meget stærkt etisk regelsæt. Altså, det er totalt transparent, og der er, man må mødes med, og hvordan det skal være offentligt, osv. osv. Der kan jo ske ting og sager alle steder. Der vil sige, der er det i hvert fald ikke odiøst. Der handler det mere om, har folk ryggrad til at sige, tak, nu har jeg hørt på dig. Jeg forstår godt, det er din interesse. Helhedens interesse er måske en anden. Men jeg vil sige, at der har været nogle hændelser i parlamentet, med nogen, der blandt andet også har været betalt af nogle lobbyister og sådan noget for at føre nogle ting frem. Så der er det jo bare, kan man så sige, dagen før man skal stemme om, hvem skal være de næste 13 danskere, der skal ned og sidde i det parlament. Det er altså vigtigt at stemme på nogen, man tror også har, hvad skal jeg sige, pondus og ryggrad til at sige, jeg har altså mine meninger, jeg tager dig ned, jeg vil arbejde for det og det. Det er en almindelig politisk kampplads, så jeg gør sådan her.
selvfølgelig skal de også mødes med lobbyisterne. Fordi lobbyister har jo tit enormt meget faglig viden, også som man ikke kan have i systemerne. Så der skal jo være den der dialog, men det er meget vigtigt, at det er nogen, der ligesom tør stå fast. Jeg må sige, jeg har oplevet det med billobbyen. Det kunne jeg underholde jer en hel dag med, hvad vi oplevede der. Selv da Tyskland var blevet kørt over, og vi havde fået kompromis igennem både parlament og ministerråd, men så skulle det bare formelt lige bekræftes i et forum næste dag, der blev der, og det er ingen overdrivelse at sige, fra højeste sted i Tyskland, ringet til Spanien, Irland, forskellige andre, som jo har lidt i klemme, at det ville blive set meget, meget pænt på, hvis de lige kunne være med til at blokere, at det her ikke blev til noget før efter det tyske valg. Altså, det er, vi taler altså på højt niveau her. Så den er der, og det er kraftigt, og det eneste, man kan sige, er, at man skal have nogle mennesker dernede, der har et ryggrad til, som tider, hvis de er uenige, at sige, jeg er uenig, og jeg fører ikke din dagsorden frem. Og så få lidt mere opmærksomhed omkring det. Det kunne jo også hjælpe, hvis der var nogle flere journalister til at dække det her i Bruxelles. Der er 10 danske journalister, der dækker Bruxelles. 180 er akkrediteret Folketinget. 400 journalister dækker Folkemødet, og 2.000 dækker Roskilde Festivalen. Det sidste, det var det med, hvad hvis det pludselig kommer i spring? Og der er jo ikke andet. Altså, jeg har det der, vi må gøre, hvad vi kan, som forskerne og videnskaben og sagkundskaben siger til os. Det har I stadigvæk et lille vindue til at gøre, men det lukker snart. Og ellers så er vi ude i nogle helt andre slags scenarier, der er langt, langt vanskeligere at forholde sig til, og som på alle måder vil have meget, meget store konsekvenser. Det må vi gøre med på den ene side, og så må vi tilpasse os klimaforandringer også med den anden side. Så på den måde er det en dobbelt strategi. Nu talte vi lige før, det kan jeg så slutte med, det der med, at vi har stadigvæk nogle skeptikere. Og, undskyld, nu tabte jeg lige tråden. Der stadigvæk er nogle skeptikere, der siger, hvad skal man stille op med det hele, og kan vi ikke bare være ligeglade med det? Og jeg synes, det bedste argument at sige til de mennesker, og det kobler sig til det, jeg tror, I skal diskutere også resten af i dag, det er, prøv nu at høre, det kræver meget, meget stort ansvar som politiker at sige, tak, kære videnskab, vi har hørt, hvad I siger, vi påstår også, vi forstår, hvad I siger, men vi er ligeglade. Vi løber risikoen på kommende generationers vegne. Det kan man gøre, og så vil man stå om 20-30 år og have meget røde ører, hvis det viser sig, at videnskaben havde ret. Hvorimod, lad os nu sige om 20-30 år, at videnskaben siger, vi troede, at det hang sammen på den og den måde. Vi troede, at risiciene var så store. Nu viste det sig, at det måske ikke var helt så slemt alligevel. Hvad vil så egentlig være det værste, der er sket, hvis vi er blevet mere ressourceeffektive? Mere energieffektiv, har fået en klogere måde og en mindre råstofbelastende måde osv., og mindre udpining af natur og jord, og hvad har vi, måde at skabe vores vækst på. Vil det ikke i alle tilfælde, med de andre udfordringer, jeg nævnte, vi havde, med befolkningsvækst og krav om global vækst, vil det ikke i alle tilfælde være godt? Så jeg synes i virkeligheden, at politikere har brug for videnskab. Det er stærkt arrogant, hvis man ignorerer den videnskab, der er der. Men der er selvfølgelig nogle usikkerheder. Jeg synes bare, at i stedet for at gemme sig bag usikkerhederne og sige, så vil vi ikke handle, så tror jeg, at vi har rigeligt med viden til at sige, at i alle tilfælde er det vist en rigtig god idé at gå efter en mere bæredygtig, en mere ressourceeffektiv, en mere energieffektiv økonomi. Men det har jeg forstået, at inden I er færdige i dag, så har I fundet svarene præcis på, hvordan vi gør det. Så tak, det var en fornøjelse at være her. Jeg håber, I får en fortsat god dag. Tak skal du have. Tak.